Hos Social Performance har vi en social platform af ydelser, som kommer kommuner og vores udsatte borgere til gavn. Vi tilbyder støttekontaktforløb, familiebehandling, terapeutiske samtaler, kriminalitetsforebyggende og præventive indsatser. Vi fokuserer på at nedkæmpe de udfordringer, vi ser, ved at have et helhedsorienteret forløb og et tilbud til hver enkelt person, vi møder.